Vi er i dag taget til Harboøre. Harboøre, som mange kender fra Hans Kirks roman Fiskerne. Nogle kan også huske filmatiseringen Guds børn, som TV MidtVest lavede. Og endelig skal vi forbi det store mindesmærke. I 1893 var der 26 fiskerne mistede livet. Det kan vi også se ind i kirken. Kirkens kirkeskib er for eksempel en redningsbåd. Så lad os nu gå ned i præstegården og høre, hvordan er det at være præst og sogn i Harboøre i dag. Så er vi kommet indenfor i præstens værksted her i Harboøre. Og tak for, at vi må komme og besøge dig, Carsten Christensen. I er velkommen. Vi kender Harboøre fra litteraturen og fra film, men ja. Hvordan er det i grunden at være præst i Harboøre i dag? Det er et privilegium. Det er et rigtig dejligt sted at være. Det er et sted, hvor der er et stort engagement, både kirkeligt, men også i alt, hvad der hedder frivilligt arbejde. Både frivilligt kirkeligt arbejde og også, jamen det kan være halv, sport. Vi har lige fejret idrætsforeningens 100-års jubilæum, det gjorde vi i lørdags. Man kunne nævne omsorgscenter lige på den anden side af vejen, hvor der er et kæmpe arbejde ud fra vennekredsen. Og sådan kunne man sådan set tage mange frivillige initiativer herude. Det er en egen vej, sådan folk de er gode til at løfte i flok og gøre det godt for hinanden. Og midt i frivilligheden, der er kirken altså også stadigvæk en brik i hverdagen. Der har vi det privilegie, at vi er en naturlig del af det frivillige arbejde. Carsten, så er du også blevet lidt kendt for, at du er præsten, der har et helt specielt værksted. Det er rigtigt, ja. Du kan godt lide at lege med træ. Jeg kan godt lide at lave nogle kors, ja. Hvordan kom du på sådan nogle tanker? Ja. Jamen, det er sådan en blanding af en tilfældighed, og så samtidig tror vi også på, at vi får givet en god hobby af Gud. Men tilbage i 90'erne, i begyndelsen af 90'erne, der var jeg kommet til tro, og der havde jeg sådan, der ville jeg lave et kors. Jeg kommer jo fra Hirtshals, og der var en limtræsfabrik. Så en dag så cyklede jeg ud i limtræsfabrikkens container og fiskede sådan et godt stykke limtræ op og lavede et kors. Og det kors, det har fulgt mig. Det har stået på mit værelse i min studietid og min genbo i min studietid. Han læste også teologi, og han blev så færdig nogle år senere end mig. Han blev ordineret for 7 år siden til en stilling over ved Grenå, og jeg skulle så give ham en gave. Og så har han faktisk tit sagt pæne ting om det kors, jeg havde til at stå i mit værelse. Og så spurgte jeg ham, om jeg skulle lave sådan et kors til ham i ordinationsgave, eller jeg hellere skulle købe en bog eller en lysestag. Og han ville så gerne have et kors. Og for at gøre den lange historie kort, så fandt jeg et stykke træ over i skoven, en skive, sådan næsten sådan en pandekageskive af træ, og det skar jeg så 4 hjørner af, og sat på en fod og forærede ham. Og sådan i al beskedenhed mellem dig og mig, så det så faktisk okay ud. Det var lige før, jeg var ved at være mere overrasket end... Og det gav jeg så til ham. Og ud fra det har folk så spurgt mig igen og igen, om jeg så vil lave et eller andet. Så i ordets egentlige forstand, så var det et tilfælde. Og i dag står du så tit og pusler over i, ja, det er faktisk en gammel konfirmandstue. Ja, det er det. Der er blevet en værksted med linoleumsgulv og det hele. Og det hele, ja. Og menighedsrådet, de har faktisk lige lavet det sådan, at jeg har mit eget værksted inde i min garage nu på en... Ja, det ved jeg ikke, om det er 16 kvadratmeter, eller hvad det er på, hvor jeg står med min sav og står og støver. Laver du prædikner, når du står der med ind i værkstedet? Det er i hvert fald ikke nødvendigvis min intention at lave prædikner, men prædikner kommer ofte af sig selv, fordi jeg står for en tanke ud fra noget, som dukker op i træet. Og jeg må jo sige det, altså tit så har jeg ikke nødvendigvis gennemtænkt det, der kommer ud af træet, men jeg ser det først bagefter. En af de største oplevelser, jeg har haft, det var et lille kors på den her størrelse, som da jeg havde savet det ud, da jeg havde pusset det, da det lå færdigt, så kommer min hustru og siger, ej hvor godt, har du set det hjerte? Og så var der simpelthen i træet, uden fusk eller noget som helst, der var simpelthen et lille hjerte lige under centrum. Så,
og det havde jeg ikke set. Men så blev det en prædiken bagefter, fordi det er jo også tit sådan, at folk ser jo ikke altid hjertet i korset, ser, skal vi sige, at det er Guds kærlighed, vi møder der. Så det er sådan set blevet en prædiken for mig, det, men det er ikke en prædiken, som jeg har lagt ind i, det er en prædiken, som kommer ud af det. Men du har også taget kors med til vores samtale i dag, Carsten. Det har jeg, ja. Hvad er det for et, vi nu skal snakke om? Jamen det her, det er jo et kors, som vor mor lavede det. Det er så et kors, som vi kender det i Danmark. Et godt latinsk kors, hvor er sådan den her bjælke er den længste og sådan. Og det, jeg godt kan lide ved det her, det er jo, at det har hjertet på det rette sted, og ud fra det er det ligesom, det breder sig som en sol. Og i det, vi skal høre om i dag i evangeliet, der er der en invitation, som bliver sendt ud og som skal bredes ud. Og så er der samtidig noget andet i det her, fordi sådan som vi normalt tænker det her med invitation, og også når vi tænker mission, så er vi i vores del af verden vant til at tænke sådan, at det er os, der går ud. Altså gå ud i alverden, siger Jesus jo også. Så vi har altid haft et missionssyn, hvor sådan det hedder, gå ud. Men i Østkirken, der har de faktisk et missionssyn, som er lige modsat. Altså det her, det kalder man jo et centrifugalt missionssyn, det at vi går ud. Men de har faktisk et centripetalt missionssyn. Det at deres opgave, det er at være tæt på Kristus, er at bede og være sammen med ham. Og fordi de er det, så er de lys for verden, som tiltrækker folk. Og den her dobbelthed, den synes jeg egentlig, den er fin, og det er noget af det, som jeg kommer til at tænke på ved det her kors. Det kors, du havde med i sidste uge, det var lige omvendt, kan man så sige, selvom et kors vel ikke kan være omvendt, men der var det faktisk indmaden, du havde skåret ud, og så havde du det runde omkring, en firkantet omkring. Ja. Men kors er jo mange ting, og det er vel også det, du er lidt kendt for. Jo, og også det, at der er mange forskellige prædikner i korset. Altså det her, det er jo sådan set bare en pandekageskive, der skår af et træ, sådan at den var rundt, og så er der skår fire hjørner af, sådan at korsets arme, det er træets naturlige runding. Og det her kors, det er jo et kors, som udstråler robusthed, og det er et kors, hvorpå man kan lægge sine byrder. Og så sat på en fod, så har du det så, som det kan stå alverdens steder sådan set. Det vil kunne stå på jorden, på gulvet i et hus, eller det vil kunne stå på en reol, eller det vil kunne stå, hvis man har en friluftsgudstjeneste, på et alter. Det blæser ikke væk, det vil jeg garantere. Men kors, altså træet her, det er jo ikke noget, du finder langs stranden eller noget. Det er skov. Hugst. Det er skov. Det meste af, der er noget af det, jeg finder ved stranden, eller så er det strandfoderne herude, der finder det til mig, for at det ikke skal være løgn. Men meget af det er simpelthen frisk træ fra skovene. Du arbejder også med et par andre ting end kors. Ja. Du har vist mig, at du er ved at lave lysglober i træ også. Ja. Hvordan skal det blive? Eller lysinstallationer. Ja. Jo, men det, der er tanken jo den, tænde lys og ben bøn. Den ene, det er så en træstub, som jeg har formet som sådan en lysinstallation, hvor det så er Isais rådskud, ham som siger, jeg er verdens lys, det er ham, man skal tænde sit bønnelys hos, og så sætte det på en, det er måske nemmere at se det, end lige sådan for visualisere. Men du har en stor stup, der står, som du arbejder på, og så videre. Ja. Men du har også en stor firkantet funktion. Jeg har en stor firkantet funktion, den første, den lavede jeg til Durup Kirke, hvor den står der. Den har dimensionerne en halv meter gange en halv meter gange en meter af 10. Og det var et stykke kastanjetræ, jeg fik leveret fra Jarl Hede. Ja. Det var så et godt stykke massivt træ. Og så fik jeg en motorsavskyndig, altså en motorsavskyndig, til at simpelthen lave så et snit næsten hele vejen ned igennem den. Sådan altså i træets fulde dybde på 50 cm, som et billede på forhænget i templet. Mm-hmm. Og hvis jeg sådan lige skal gøre den færdig, så det, at den har målene
50 cm gange 50 cm gange 1 meter i 10, det er tal Bibel, så er det 1 alen gange 1 alen gange 2 alen. Og det var dimensionerne for røgelsesofferalteret i det gamle testamente. Og med røgelsesofferalteret, så begynder vi os at bevæge over i det med bøn. Hvis vi lige laver et punktum og tager et nyt afsnit, så har vi jo i vores nye testamente, der har vi talen om, at Gud han opsamler de hellige bønner i guldskålene. Sådan står det i åbenbaringsbogen. Og så stiger de op til Gud fra guldskålene som røgelse. Så derfor oven på den her installation, 1 meter, eller 1 meter gange 50 gange 50 cm, der er der så et kar, en skål, godt nok af bronze, budgettet det holdt ikke helt til guldskåle, men som et billede på guldskålene i himlen, det er så der, man sætter sit bønnelys. Som også en påmindelse om, at bønnen den lever for Gud, den stiger op til ham som røgelse. Og så lige det sidste, vi har røgelsesofferalteret, vi har guldskålene, hvor det stiger op som røgelse, og så har vi så igen det her forhæng i templet, det at den er gennemflænget, den her. For da Jesus han døde, så hører vi jo, at forhænget i templet, det flænges fra øverst til nederst. Og hvis vi så spørger, jamen, hvad betyder det? Jamen det betyder jo, at vi har direkte adgang til Gud, også i bøn. Så man kan sige, at de forskellige elementer her har været med til at understrege den pointe, at det her det er et sted, som har med bøn at gøre. Vi skal også arbejde lidt med bøn, for der er nogen, der får et tilbud, ja, i hvert fald om at komme til fest. Ja. Og vi skal lige høre dels, hvad de svarer, men også, hvad vi lægger i sådan en tekst. Ja. Lad os høre prædiketeksten til på søndag. Ja. Og det er anden søndag efter Trinitatis, og det er fra Lukas kapitel 14, vers 16-24, hvor Jesus han siger, der var en mand, som ville holde et stort festmåltid og indbød mange. Da festen skulle begynde, sendte han sine tjenere ud for at sige til de indbudte, kom, nu er alt rede. Men de gav sig alle som en til at undskylde sig. Den første sagde til ham, jeg har købt en mark og bliver nødt til at gå ud og se til den. Jeg beder dig, have mig undskyld. En anden sagde, jeg har købt 5 par okser og skal ud og prøve dem. Jeg beder dig, have mig undskyld. Og den tredje sagde, jeg har lige giftet mig, derfor kan jeg ikke komme. Tjeneren kom tilbage og fortalte sin herre dette. Da blev husets herre vred og sagde til tjeneren, gå straks ud til byens gader og stræder, og hent de fattige, vandfører, blinde og lamme herind. Og tjeneren meldte, herre, det er sket, som du befalede, men der er stadig plads. Så sagde herren til tjeneren, gå ud på vejene og langs gærene, og nød dem til at komme, så mit hus kan blive fyldt. For jeg siger jer, ingen af de mænd, som var indbudt, skal smage mit måltid. Amen. Det store gæstebud, vi kender, ja, det fra, der er en stor, stor illustration nede i Viborg Domkirke. Ja. Vi kender nok også beretningen. Ja. Hvad lægger du i den? Hvordan vil du, ja, takle prædikenen der? Ja. Jeg vil jo meget nødigt lægge noget ind i den. Men det er sådan for ud af den, når jeg læser den, det er, ja, altså vi kan jo starte med at beklage os mennesker og vores dårlige undskyldninger for ikke at ville tage imod, men det som mere end noget andet springer ud af den for mig, det er, at der er en Gud, som har et hjerte, som vil invitere til fest. Og vi har en Gud, som har et hjerte, der vil invitere til fest, selvom han får den ene tåbelige undskyldning og nej tak svar efter den anden. I sidste uge, der blev vi jo mødt af det her med, at når livet her på jorden er slut, og det er det jo for os alle sammen på et eller andet tidspunkt, så vil der være to veje. Og jeg tænker, de ord fra Jesus i dag, som nogle ord, hvor han på en særlig måde også vil fæstne vores blik på den fest, der venter de mennesker, som ved dåb og tro har knyttet sig til ham. Og der kommer jeg til at tænke på den gamle biskop i Ribe, Borson, vores salmedigter. Han har i den her salme, der hedder Guds søn har gjort mig fri, det er nummer 514. Det er jo sådan, det har de fleste seere jo sikkert afkodet, at når man åbner salmebogen, så under hver salme, der står det jo det årstal, hvor i den er skrevet. Og Borson, han døde jo i 1764,
Men slår man op på nummer 514, så kan man så se, at den er skrevet i 1765, og det er jo en præstation i sig selv. Men det er jo fordi, at den tilhører den gruppe af salmer, som vi kalder svanesang, som blev fundet i Brorsons gemmer efter hans død. Mm-hmm. Og fordi den gør det, så tillader jeg mig at antage, at det her det er en salme, som Brorson han jo så ikke selv har nået at få udgivet, så det er nok noget af det, han har skrevet i sin sidste tid. Og den giver han den indledende linje. Guds søn, han har gjort mig fri. Og hvad har Guds søn gjort ham fri? Han har gjort ham fri fra Satans tyranni og fra dødens brand og syndestand og lovens brand var det, og dødens skræk og helvede brand. Det synger han om. Og så synger han længere ned i det tredje vers. Og der er det sådan, jeg ser det her billede af vores gamle biskop, han stod, og han er klar over, at der er ikke langt igen nu. Jeg er blevet en gammel mand, og nu skal vi snart til at få fremmest til herligheden. Og så synger han, mit hjerte i mig lærer, når jeg min grav beser. Og længere frem igen, min død er færge mand til livets rette land. Det vil sige, at han har fået noget ind i sit liv, som gør, at når han ser på døden, så tungt den egentlig er, for døden er en modstander og en fjende for os som kristne. Men så har han fået en glæde ind, fordi han ser, at døden det er nu en færgemand, ligesom vi billeterer, når vi skal fra Tyborønne over på Akersiden hos en færgemand. Sådan er døden nu ham, der har til ansvar at føre os fra det her liv og så til himlen. Og derfor er hans hjerte frit, fordi Kristus har gjort ham fri. Så den glæde, jeg ligesom fornemmer hos Brorson, allerede på den her side af evigheden, med tanke på det, som venter, den fest, som vi får beskrevet. I sidste uge, der fik vi jo himlen beskrevet med ordene, livet i Abrahams skød. Og i dag, der får vi jo så med det her med, at det er et festmåltid, en fest. Og til det, der hører der jo god mad. Og jeg plejer at sige, at en af de mange løfter, der er i himlen, der vil der ikke være lightprodukter. Og der skal der ikke sættes de her gulerodstave hen med ordene, det er også så godt for jer. Og sådan noget. Jeg tror, vi skal slippe for den slags. Og så står der skal være magfulde retter, og vi skal drikke lagret vin og meget andet godt. Så jeg skal også opsige mit abonnement på Blå Kors. Jeg er Blå Korsmand, men i himlen, så skal jeg drikke vin, og det skal jeg gøre med stor glæde deroppe. Og der bliver beskrevet, hvordan mennesker skal komme fra øst og vest, og hvordan det skal være et sted, hvor der ikke er sorg, hvor der ikke er smerte, hvor der ikke er nød, hvor der ikke er lidelse, hvor der ikke er hospitaler, hvor der ikke er dårlige dage, hvor der ikke er meget af det, som vi kan have, og som gør dagene hernede tunge. Det er simpelthen det er invitationen til det, de her tjenere, de bliver sendt ud med, og som vi bliver sendt ud med til mennesker. Og når den fest den begynder, altså, så vil det jo ikke blive som når vi holder fest. Det er jo også skønt i gode venners lag. Men for os, der vil det altid blive sådan, at klokken var 5, og vores gæster gik hjem, og så ved jeg ikke, om de sang åh ja, åh ja, åh. Men så vil det ikke blive den dag. Når den fest begynder, som venter os hjemme i himlen, så vil den blive ved. Og det er den fest, Gud han har tiltænkt et hvert menneske, og som rækkes os invitationen til ved at tro på Kristus. Og det vil sige, hvor jeg så er henne i den tekst, fordi meget tit sidder man jo og siger, hvem kunne nu være billedet på mig? Ja. Det kan jeg jo ikke sige helt præcis, men det ønskværdige var jo, at man var en af dem, der kom med til festen. Altså, det vi i hvert fald ved, det er, at vi har en Gud, som gerne vil have dig og mig og enhver, som ser det her med. Det er sådan, jeg er gift med en fantastisk kvinde fra Akker, og hun læser som regel altid mine prædikner. Og giver mig lidt gode råd og fif. Der er også samtidig, så skriver hun lidt spydige kommentarer, og andre gange, så skriver hun bare et eller andet. Og der var en prædiken, jeg tænker på, hvor jeg har talt om det her med himlen. Det er fordi, i Sefanias' bog, kapitel 3, vers 17, sådan, som jeg lige husker det, der er der et helt fantastisk lille bibelord, hvor der står noget om, at når Gud han ser os hjemme i himlen, så står der, at så jubler han over os med frydesang. Og det synes jeg egentlig, det er sådan en dejlig tanke, for tit så er det jo sådan, når vi taler om det her med,
med Jesus, han skal komme igen, at det er os som kristne, der skal længes efter ham. Og, men som der var en, der sagde, altså det er nu sådan for de fleste brudgomme, at brudgommen længes nu også efter bruden. Det er ikke kun bruden, der længes efter brudgommen. Det er også min erfaring som præst. Men det bliver jo lige pludselig til, i den lille kommentar, min hustru, hun fløjede til, en hilsen fra Gud til mig, hvor hun skrev, Karsten, hvor er det dejligt at se dig. Jeg havde sådan håbet, du ville komme. Og den ramte mig simpelthen, fordi hun havde ramt, skal vi sige, en klang i Guds hjerte, som jeg tror, det er bare så vigtigt, at vi alle sammen hører det. At det vi i hvert fald ved, det er, at det er en Gud, som simpelthen er alt, hvad han kan, så længe han efter et hvert menneske. Og når den store dag kommer, hvor himlen skal åbnes for de frelste, så vil det være sådan, at så vil han sige dit navn, og så vil han sige, ja, Karsten, hvor er det dejligt at se dig. Jeg havde sådan håbet, du ville komme. Og den kan jeg godt lide, den glød. Det er en meget vigtig ting at få med, at det er simpelthen en fars hjerte, som længes efter os, og som længes efter et hvert menneske. Jo, og i teksten hører vi jo da også, at han bliver ved og ved med at invitere, ja, fordi der han. Er stadig plads, ja, til dig og, også. Ja, og jeg tror, at Gud han har det ikke sådan, at han tænker, at det her er nu pinligt for mig, at jeg er nødt til at sende nogen ud igen, vil I ikke nok komme. Sådan har han det ikke. Han har sådan, hvis der bare er flere, der kan komme med, så er der glæde i himlen. Men det er jo en... det er jo en fantastisk ting at se frem til. Jeg plejer samtidig at sige, hvis man kommer kørende herud til Harboøre Tange, så når man runder Hygum Bakke, der er en flot udsigt deroppe fra. Men det, der fylder mest, det er himlen. Det er derfor, det er så et dejligt sted at være herude. Det er fordi, vi har masser af himmel herude. Det giver en god glæde. Og sådan er det sådan set også for troen, at himlen, det giver glæde. Det er også det, som gik igennem mange af de her gospelsange, som slaverne de sang. Det var, at himlen blev simpelthen et lys for dem, også på jorden. Jo, også en forventning om det, de skulle opleve. Ja. Karsten, det var spændende at høre dine ord til det store gæstebud. Ja. Vi er tilbage med en ny samtale, og du har et nyt kors med i næste uge. Ja. Tak for denne gang. Sort nogen, det er fordi, at vingesliberen brænder dem, så skal de bare lige ned, og så pusses ned, og så kommer der et helt nyt liv i, og man kan se strålerne ud fra, det er så det her. Ja. Og for der er jo både stråler ud fra centrum, og der er ringen ud fra centrum. Men så kan jeg også godt lide, nogen af dem, der har du så en revne. Ja. Fordi der er ingen også, der er Nej. Fuldkommen. Nej. Det siger jo også noget. Og det bruger jeg faktisk i mange af mine kurser.